afsted. Den nye lyd kunne virkelig få os med. Ja, en tone, den var ny og spændende, og rytmen aldrig hørt. Læg en plade på, så blev du forført. Så synger Supremes, og jeg blev både varm og kold. Så gynger Temptations med Be Your Lady Baby Down. Og nu var smukke tryller på alle hylder, for jobs slutter af. Så er det show.